to the upper our seat. Sammen og velkommen tilbage til RC-kanalen, hvor jeg, Lotte Christen, bringer en ny episode af kendte YouTuber-showet, hvor jeg laver show med danske YouTubers videoer, som ikke skal tages seriøst. I dag der kigger vi nærmere på Mia X Fashions nye video, Hvis jeg var voksen. Blandt andet der skal voksne vaske tøj. Jeg tror min ven Ravner, han er bange for at gå ned i vaskekælderen igen. Det er fordi sidste gang han var nede og vaske tøj, og der var der en ældre dame, der stjal hans underbukser. Ja, I hørte mig rigtigt. En ældre dame stjal hans underbukser. Jeg tænkte til mig selv, det sker aldrig for mig det der. Men sidste gang jeg var nede og vaske tøj, der var der en person, der havde taget alt mit tøj. Jeg fandt det så godt nok heldigvis liggende i poser. Personen kunne nok ikke lide mine Star Wars strømper. Personen har nok også været irriteret lidt eller andet. Men det kan jeg også godt forstå, fordi vi er en bygning med 11 beboere, og der er kun én vaskemaskine til de 11 beboere. Og det værste er, at den vaskemaskine, når den skriver 25, så forventer man jo, at det vil tage 25 minutter at vaske tøjet. Men når man så kommer tilbage, og der står 26, hvad fanden i helvede er det her for noget fucked up shit? Ko og kylling er i fjernsynet, for helvede, tag dig sammen! En anden ting... Jeg kan godt lide, at jeg gik fra at være sådan, du ved, jeg råbte helt vildt, og så er jeg sådan helt ned på jorden igen. En anden ting, som voksne skal gøre, er at slå græsset. Jeg kan huske, at jeg arbejdede som en pedel en gang, hvor jeg ikke var stærk nok til at starte græsslåmaskinen. Kom nu, start for helvede! Jeg måtte spørge min chef om hjælp. Hey, hvad hedder det? Jeg kan ikke starte græsslåmaskinen. Jeg er ikke stærk nok. Man søger en hjælpende hånd, og så får man noget som det her. Voksne skal også vaske vinduer. Det gjorde jeg også som pedel. Jeg kedede mig så meget ud, at jeg ville stå og vaske det samme vindue i en hel halv time. Hvordan kan en halv time være helt? Fuck, der bliver lige mindblown. Du har da godt nok stået længe der, Christian. Hva? Nå, ja, det er fordi, jeg skal helst ikke bevæge mig så meget, jeg har fået sådan lidt ondt i ryggen. Nå, hvad skyldes det? Forbandede plæneklipper, jeg siger dig, mand! Gulvet skal selvfølgelig også støvsuges som voksen. Det minder mig om en episode nede i butikken, hvor jeg arbejder lige pt. Jeg gik rundt og støvsugte sådan her. Christian, du ved godt, man kan forlænge støvsugeren, ikke? Hva? Nå, ja, selvfølgelig, det er jo bare... Altså, jeg vil selvfølgelig lige nå ud til hjørnerne, du ved, ikke? Jeg er jo omhyggelig, ikke? Toilettet skal jo også gøres rent som voksen. Sidst jeg gjorde et toilet rent, der slikkede jeg det. Jamen, hvad så med dit eget toilet? Hvad fanden mener du med mit eget toilet? Hvorfor fanden tror du, jeg har en kæreste? Det var alt for denne gang, drenge og piger. Jeg håber virkelig, at videoen gav jer godt grin. Husk ind at tjekke beskrivelsen ud, hvor I kan finde min Instagram, Facebook og Twitch. Tusind tak for denne gang, og så ses vi igen på mandag. Nu vil jeg vende tilbage til mit eget voksenliv. Ingen kommentar.